Godmorgen, 0.b. Godmorgen. Nu skal vi se, hvor mange der er kommet i dag. Isabella? Ja. August A? Ja. Esther? Barnet er nu blevet til drengen August. August går i 0.b på Fjordsgade skole i Aarhus, og han skal lære mange nye færdigheder på en helt anden måde, end han har prøvet før. Trivsel, leg og udfordring er nøglerne til den gode læring. Moderne og kreative læreprocesser er inspireret af børnehavens leg. Det gør overgangen til skolen til en god oplevelse, hvis man kender reglerne. Hvorfor skal man slå på det bogstav, som der starter med dine ord? Ja. Det er nemlig fuldstændig rigtig flot forklaret, August. Så skal vi have en mere. Det kan for eksempel være Pauline. Okay. Jeg siger nogle forskellige ord. Hvis jeg nu for eksempel siger ørn, begynder det med u, begynder det med ø, eller begynder ørn med æ. Den du tror det er, det skal du slå på det bogstav. Okay, er I klar? Godt. Jeg siger for eksempel ørn. Ej, hvor I skrabe. Jeg plejer at sige, at den gode undervisning er også en leg. I hele taget er leg en væsentlig del af det overhovedet at lære at blive menneske. Når børn opdager rollelejens betydning, eller når voksne gør det og klæder sig ud i alle mulige gevandter og drønner rundt i skove og leger hobbitter og andet godt, så er det i virkeligheden læreprocesser. Så siger jeg æble. Mads Hermansen forsker i pædagogik. Hans arbejde med at forbedre undervisningens kvalitet er meget brugt i både skoler og erhvervsliv. Mads Hermansen har for nylig undersøgt lærerens betydning for at skabe den bedste læring hos børnene. Læring handler om, at man selv skaber eller selv konstruerer, som vi siger på mit sprog. Så konstruerer man en forståelse, en sammenhængsforståelse, der giver mening, hvor tingene bliver koblet sammen. Sådan, nu må du fylde dig. Okay. Du behøver ikke at lukke øjnene. Og så en streg opad. På? Ja. Jeg tænkte nok, det var vildt svært, fordi så kan det være, at du rørte en af. Og så troede du, det var sådan et mærkeligt bogstav. Sådan vi to. Fordi det netop er leg, så er det så uforpligtende, så man kan komme helt derud, hvor man udfordrer sig selv til det yderste. Så nu må du gerne. Når man er kommet igennem en erkendelsesproces gennem hårdt arbejde eller møje, som jeg jo så kalder det, så sker der vældig ofte det, at man nu med den nyvundne indsigt begynder at eksperimentere eller lege med den nyvundne indsigt. Det ser man tydeligt hos børn, der har fået en ny kompetence. Når de har fået denne nye kompetence, så siger de, kan det her bruges til noget andet? Og så begynder de at lege med det. I dag? Nej. Var det J? Nej, og du har ikke flere tilbage. Hvad var det? Et kuk. Kuk! Jeg tror, det var... Ja. Et æ. Okay, godt. Vi kan hjælpe børn til at skabe den forundringsproces og den sammenhængsproces, der gør, at nå ja, det der hænger selvfølgelig sammen med det der, der hænger sammen med det der, der hænger sammen med det der. Hold kæft, det er jo sådan, det er. Når man har konstateret det, så glemmer man det aldrig. Yes. Nu får vi level. Nu tror jeg, vi vinder. Nå jo, den hedder jo IT. Nej, den hedder IT. Simshop. IT. Nu dør den. Ja. Menneskers måde at være i verden på er simpelthen limet sammen af vores evige tendens til at skabe mening i hvad som helst. Det er faktisk den vitale læringskraft overhovedet, at vi skaber sammenhæng mellem noget. Det er faktisk en af de rigtig gode argumenter for, at en række af de som om situationer, man kan have foran et tv,
eller man kan have foran et spil, et computerspil sammen med nogen, faktisk er dybe læreprocesser. Selvom det ikke handler om nogen virkelighed, men man lærer selvfølgelig af det. Nej, ikke så, Marcus. Jeg kunne godt sådan... Nej, no. Tryk nej. Ja, og så tryk igen. Indtil jeg siger stop. Stop, og så hen. Vi er jo som personer meget forskellige, og det, der er udfordrende for den ene, er jo ikke udfordrende for den anden. Når man skal udfordre, så skal man i virkeligheden kende sine elever, eller sine studerende, eller sine børn. Og så er udfordringen jo at få stillet det spørgsmål, der gør, at barnet, eleven, den studerende, selv tager den udfordring op. Du trykker ned, så flytter du. Flot. Godt, Mathias. Er du enig i det? Det er godt, August. Det er rigtigt, du er enig i. Det er godt, men... Så er det rigtigt. Kan du se på spil rigtigt? Flot. Det er vildt sjovt. Læring er jo tit en udfordring. Det at få koblet noget nyt, der ikke passer sammen med det gamle, kræver, at man i et vist omfang skal overskride sig selv. Derfor skal undervisningen både være omsorg og udfordring. Jeg viser, hvad man skal. Se her. Her er der 3 plus 3. Hvad giver det? Det giver 6. Så du skal trykke på 6. Det er det, du skal. Det er plusregnet. Vejen til god læring går både over stolen i skoleklassen og på gulvet i gymnastiksalen. Et af de bedste brændstoffer til ny erkendelse og god hukommelse kommer gennem bevægelse og fysisk energi. Man kan nemlig lære meget mere end idræt ved at løbe rundt i en gymnastiksal. Læreren er rasende vigtig for læreprocessen. Prøv at høre her, så hvad I skal. Det bliver lidt svært. Det er første gang, I skal prøve det. Så skal vi stave. Ja, det er rigtigt, August. Så skal man prøve at se, om man kan rette ud. Hvad er det for et ord, man kan lave? Når man har med pædagogiske processer, eller ledelsesprocesser, eller opdragelsesprocesser at gøre, så handler det om, at man skal være lydhør. Lydhørheden går på, at man skal være lydhør overfor, hvor er det lige netop det her barn, lille barn, stort barn, eller forvokset barn, forklædt som voksen, skal udfordres, sådan så det kan tage sin egen udfordring på sig. Prøv at se her, når musikken stopper, og jeg løber hen til for eksempel til Anne. Jeg skal finde et rødt bogstav, for jeg har en blå konsonant. Så står vi lige og kigger lidt på den, og tænker, hvad søren må det her, det kan sige? Er der nogen, der kan hjælpe det? Så siger man lyden på ens bogstav. Og hvad er din lyd, Anne? Og min den. Hvad tror du, det er? Det er nemlig rigtigt. Og så hvis mig og Anne, vi ikke rigtig... Det er lydhørheden. Styringen er, at man selvfølgelig som leder, opdrager, eller forældre, eller pædagog, lærer, sørger for, at når tråden knækker, og det gør den, når man udfordrer, så må man sige, jamen, vi tager den en gang til, vi kører en gang til. Så går det amok!
Hvis man skal have succes i skolen, kan man sige, at det handler for så vidt om det samme, som det gør i børnehaven. Det handler om, at man skal ses, man skal udfordres, og man skal have ret til at være der. Succesen afhænger af, om man får selvværdsfølelsen med. Så bytter vi, så vi får et nyt bogstav. Og det er det, der også viser sig i vores undersøgelse, at give de bedste faglige resultater. Det er de børn, der får et godt selvbillede, en god selvopfattelse og en god fortælling om at gå i skolen. Hvis vi skal se på, hvad vi kunne lave om i uddannelsessystemet i dag, så kunne man gribe i det væsentligste problem først. Og det væsentligste problem er, at rigtig meget undervisning starter fra abstrakt og ender forhåbentlig på et eller andet tidspunkt med noget praktisk. Man skal simpelthen gøre det den anden vej rundt. Hvis vi indrettede uddannelsessystemet sådan, så ville vi i et større omfang også kunne appellere til dem, der synes, det der med at uddanne sig, det er noget mærkeligt, voodoo-agtigt noget, som ikke har noget som helst med virkeligheden at gøre.